Hej alle sammen. Godmorgen. I dag er det den 2. januar. Den anden dag af året, kan man bare blive ved med at sige. Nej, ikke den anden, men I forstår mig. Freja, hun vågnede sent i dag. Hun sov længe. En halv time længere, end hun plejer. Skal du have den her på? Ja. Jeg vender tilbage, når vi skal eller andet. Hun skal lige have den her trøje på, åbenbart. Jeg kan ikke huske, jeg mener, at jeg har startet vloggen, men ja, jeg har tyggegummi i munden, det er fucking dumt. Klokken den er snart 15, tror jeg, der omkring. Freja, hun skavlede os klokken 4. Den er 3 lige nu. Eller 2:30, tror jeg den er. Og jeg skal til møde næsten lige efter. Ja, men altså ja, jeg vil have set, om jeg kunne noget vende og skal betale lidt af indskud til den lejlighed, jeg skal have. Det ville jeg have gjort i dag, men Freja, hun sov lidt længere til middag, så det kan vi ikke nå. Det lukker klokken 15 nemlig, om en halv time. Jeg skal ikke nå ind til byen på den tid. Så ja, nu er jeg i hvert fald bare på vej ind mod byen. Jeg tager lige her ovenpå, hvor man, der kan man nemlig lade sin mobil op i et af bordene, eller i bordene. Det er meget smart, så kan jeg lige få noget strøm på, og så kan vi lige få noget lidt at spise. Et pølsehorn eller to, inden vi skal hjem. Eller inden Freja skal afleveres. Det er super smart. Så har vi fået strøm på igen. Lille strøm, og bussen den kører lige her om 2 minutter, så den kan vi lige nå ned og nup. Og så skal vi hjemme. Så skal vi bare hjem og aflevere Freja. Ja, super. Nu er Freja afleveret. Jeg er sindssygt sulten, så jeg hopper lige ind i Føtex. Jeg har faktisk ikke fået noget at spise i dag. Andet har drukket en Pepsi Max, så der er nok lige fik et eller andet ned i maven. Så fik jeg købt sådan en pizza makke bolle eller andet. Kostede 15 kroner for en. Og så med småt stod der 2 for 15. Og det gav ikke så meget mening, men hun sagde også, at det var et mærkeligt skilt. Og så havde de et tilbud. Udsalg. Så jeg købte lige et nyt ur. Så kan jeg se klokken og alt muligt nu. Fuck, det er dumt, mand. Ja, det kostede kun 25 kroner, så det var billigt nok. Så har jeg et armbåndsur jo. Super. Nu er der lige gået et par, en halv time siden, jeg lige mødtes med en. Lige holdt sådan en hurtig møde. Det var ikke så langt, fordi han skulle nemlig videre nu her. Han var kun i Odense her nu. Så ja, jeg nåede ikke lige at filme noget af det. Men det var ligegyldigt. Nu er jeg på vej til Nyborg. Og jeg hader det her tog her, fordi det holder altid sådan 20 minutter før. Det er meget rart, hvis man skal med det, ikke? Men jeg er sygt nøje over, om det er det rigtige tog. Så nu prøver jeg bare at hoppe ind i det og se, om vi ender i Nyborg. Står ikke noget her. Der er heller aldrig rigtig nogen med det. Der er ingen overhovedet. Nå, lad os se, om vi ender i Nyb. Fra Nyborg til København over mit smarte armbåndsur. Jeg skal lige... Det er faktisk sindssygt, at... Det er sindssygt grimt, det ur her. Men det er sindssygt, at jeg tænker sådan, at jeg kan sikkert ikke passe det. Selvom at der er nogle ekstra lede med, så kan jeg sikkert ikke passe det. Men det er fucking... Altså, det er for stort, når jeg har alle ledene på. Så en 24-årig man kan også godt passe et Lego-ur. Skal I bare lige vide, hvis I nogensinde har tænkt jer at købe et, som I nok har. Så er vi kommet til Nyborg.
Så er der købt aftensmad. Og kunne man smide en enkelt eller to eller hvad? Det er jo noget det jo. Nå, men jeg vil slutte vloggen af her. Tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Jeg tror ikke, jeg skal noget rigtigt. Det bliver rigtig spændende, så husk at komme ind og se igen med i morgen. Samme tid, samme sted. Så, ja, okay. Hej hej!